jeg kunne huske, hvad der var hvad. Nå. Ja. Okay. Jeg tror, at... Nej. I kan kopiere. En god idé er, at I lige kopierer de her resultater. Eller jeres eget resultater, fælles resultaterne, ind i journalen, så har I det samlet. Husk, at hvis I vil have, at jeg skal kunne kigge på det, jeg tager alle jeres journaler ned på et tidspunkt, så gem Excel-arket først, og upload Word-arket til sidst. Fordi jeg modtager kun det, der er uploadet til sidst. Nå. Man må også bare godt tage den til et billede. Ja. Du skal bare selv kunne se det. Nå, jo relativt mindre det her forholdstal er, jo relativt tættere sidder de i forhold til bredden. Og faktisk kan man se her, at det kan godt være, at der er længere afstand mellem følepunkterne i håndfladen eller på håndryggen. Men tallet, forholdstallet, er faktisk mindre end det på fingeren. Så de sidder relativt tættere her på håndryggen, end de gør. På fingeren. På fingeren sidder de tættere, men det er også, fingeren er også mindre. Så de sidder godt nok længere fra hinanden hernede, men de sidder så relativt tættere. Husk, at det er relativt. Det var bare for at sige, hvad de to tal betyder. Det her tal hernede er mindre end det her. Og det siger faktisk, at de sidder relativt tættere hernede. Det kan godt være, der er længere afstand, men hånden er også bredere. Men okay. Det er vigtigt. I har flere følepunkter per kvadratcentimeter, hvis man kan sige det sådan, i jeres fingerspidser. Hvorfor sidder de så tættere? Nej, det er relativt tættere. Sådan sker det med min hånd. Ja. Ja. Eller sammenhæng mellem, at det er kun der. Der bliver spurgt om noget rigtig klogt. Hvilke nogle tal kan vi se på, om der kommer til at være flere? Altså flere om hånden bliver større? Eller om hvis du har en større hånd. Det er nemlig rigtig interessant. Er der nogen steder, vi kan se noget med en større hånd? Ja, det kan vi nemlig. Vi har jo tallet. Så hvis vi nu tager den største hånd. Ja, det ville være, hvis vi skulle hernede. Eller, vil du have hånden eller fingeren? Det er jo lige meget det samme. Vi kan tage fingrene op. Hvis du tager den bredeste finger, så vi tager den på 16. Men det er 17,3, det er altså lidt i 20 år, tror vi nok. Så vi tager en på 16, og så en på 13. Vi kan se, at vi har to, dem, der har 13, de er der, der er to, der begge to får 2 mm. Hvis vi så ser på forholdstallet her, så kan vi se, at den lille hånd har en... det er finger, det er meget forkert. Den lille finger har sådan et forholdstal, der hedder 0,15, og den store finger har et, der hedder 0,18. Så det sidder de, bare tætter, altså de sidder faktisk relativt tættere på den lille hånd, ifølge det her. Antal, men de sidder bare tættere, når man har en lille hånd. Så. Ja, der er nogenlunde samme antal. Ja. Ja, så ja. Jo mindre hånden er, nej, faktisk kan man sige, jo større hånden er, jo relativt tættere sidder de i den her undersøgelse. Helt hvordan det er, det ved jeg ikke, men det der med at bruge tallene, jo større det her relativt tal er, jo større det her, relativt tættere sidder de. Så ja, umiddelbart, så har man samme antal trykpunkter. De der bare fordelt lidt ud. Hvad den her lige viser, ikke? Og så er det de fejlkilder der på. Men det er bare det, man kan få ud nogle tal. Jeg håber, at I blev rigtig meget kloge på det her forsøg. Er der nogen spørgsmål til de andre forsøg, vi lavede? Hvad var konklusionen? Hvad har I svaret? Hvad var konklusionen på forsøget med koldt og varmt vand? Hvad forventede I? I havde det i varmt vand og koldt vand, og så kunne det lukke i lukket vand. Der er to, der har haft nogle forventninger allerede.